Her har jeg mit kredsløb, hvor jeg har et batteri heroppe. Så har jeg 2 parallelforbundne pærer og 2 serieforbundne pærer. Og man kan lige umiddelbart se, at de serieforbundne pærer ikke lyser nær så kraftigt som de parallelforbundne pærer. Så jeg vil lige prøve at sætte nogle amperemeter ind i kredsløbet. Så kan man se her, at hernede der har jeg 0,45 ampere, hvor de 2 pærer ligesom skal deles. Om det strøm, der går igennem, så har jeg de parallelforbundne, hvor der er 0,9 ampere. Og så for hele kredsløbet er strømstyrken 2,25 ampere. Hvis jeg så lige måler spændingsforskellen hernede ved den her pære, fordi så kan jeg regne resistensen for en pære ud. Spændingsforskellen for den her pære er 4,5 volt, og så har jeg de 0,45 ampere. Når jeg så laver en udregning her, så får jeg, at det er 10 ohm, resistensen er 10 ohm. Og så for at vise, at det er en konstant, så har jeg også beregnet det for pæren heroppe i parallelforbindelsen. Så der er 0,9 ampere og 9 volt, og der ser udregningen sådan her ud, og der får jeg også 10 ohm. Så der er resistensen altså den samme, så det er ligesom, det er en konstant. Effekten for hele kredsløbet har jeg også beregnet, og der, hvis jeg lige måler herpå, så kan man se, at henover batteriet er der en spændingsforskel på 9 volt, og så har jeg 2,25 ampere, og det har jeg så beregnet her, og at effekten for hele kredsløbet er 20,25 watt. Så har jeg også beregnet det for de 2 serieforbundne pærer, hvor jeg har taget og målt spændingsforskellen hen over begge pærer. Den så på 9 volt, og så har de 0,45 ampere. Og det giver så en effekt på 4,05 watt. Så for en af de parallelforbundne pærer, der har jeg også målt det, der er spændingsforskellen 9 volt, og strømstyrken er 0,9 ampere, og det giver så 8,1 watt. Og hvis jeg så lægger de her sammen, så jeg ligesom har de 2 serieforbundne pærer hernede, effekten af dem, og så effekten af den ene og den anden parallelforbundne pære, så får jeg 20,25 watt, hvilket også passer med min udregning for hele kredsløbet.